Alt kan du forvandle for den enkelte er, siger jeg. Ja. Tak, at du er her med din ånd, med din kraft. Tak, at den samme kraft, hvormed du oprejste Jesus fra de døde, er virksom i os som tror. Far, jeg priser dig for det. Og tak fordi, at hele mødet, det skal være salvet af dig. Skal kende dit nærvær fra begyndelsen til enden. Og tak, at Palle skal opleve, når han skal dele dit ord med os. At den salvelse, som du har lagt ned i ham, den bliver i ham. Halleluja. Og flyder ud til os. Vi priser dig for det i Jesu navn. Amen. Amen. Vi kan vel ikke lade være med at synge hele himlen er åben over.